Denne meditation inviterer dig ind i G-nøgle 30. Rejsen fra begær gennem lethed til henrykkelse. Find et sted og en stilling, hvor du kan være i ro. Løsne tøj, der måtte sidde stramt omkring dig. Du kan være siddende eller liggende. Og lad din krop slappe helt af. G-nøgle 30 svarer til I Ching heksagram 30. Nedre trigram er ild, og øvre trigram er også ild. Nedre ild er kroppen, rødderne, det indre klima, en glød i solar plexus, en stille brændeovn, der altid vil leve. Øvre ild er atmosfæren, udtrykket, det der farver dit møde med verden, lys, varme, intensitet, en flamme, der vil op. Ild over ild er som en dobbelt flamme. Den kan klamre sig fast som begær. Den kan blive klar som lethed. Og den kan opløses i ren henrykkelse. Mærk nu det underlag, som din krop hviler på. Og lad kroppen blive endnu mere afslappet og tung. Mærk, hvordan underlaget er i kontakt med din krop. Og mærk, at du er støttet og kan synke helt ned i underlaget. Vær opmærksom på dit åndedræt. Vær opmærksom på, at du trækker vejret ind igennem næsen, helt ned i bunden af maven, og ånder ud igen igennem næsen. Bare mærk dit åndedræt, som det er. Lad det komme og gå ind og ud igennem din næse. Du behøver ikke at ændre på det. Bare mærke det, som det er. Observer, at du trækker vejret. Mærk, hvordan du slapper af i dine ben. Fra dine fødder, ankler, underben, knæ og lår. Igennem din underkrop og din overkrop. Og begge dine arme og dine skuldre slapper helt af. Dine kæber slapper helt af. Du slipper alle spændinger i dine kæber. Og slipper alle spændinger omkring dine øjne og dine tændinger og din nakke. Nu vender vi os mod skyggen begær. Ikke for at bekæmpe begæret, men for at se det, som det er. Begær kan føles som en længsel, en tørst, som om noget mangler,
som om noget derude vil fuldende dig. Det kan lyde som, bare hvis jeg lige får det her på plads, så falder jeg til ro. Og hvis de bare forstod mig, og hvis det bare ville lykkes, og bare jeg kunne mærke noget, der føles som kærlighed. Og det kan komme i en helt almindelig situation. Du sidder måske og scroller på din telefon. Og pludselig vil du have noget, du ikke anede, du manglede. Du ser andre leve. Og noget i dig strammer sig sammen, som om du er bagud. Du spiser uden at være sulten. Fordi noget i dig længes efter trøst. At du arbejder videre, selvom du er træt. Fordi du håber at blive færdig med følelsen af utilstrækkelighed. Eller du skriver en besked til nogen, ikke for at dele, men for at få et svar, få bekræftelse, få ro. At du mærker en stærk tiltrækning, og sindet begynder at bygge et helt liv omkring den. Du planlægger fremtiden som et sted, hvor du endelig kan slappe af. Læg mærke til, hvordan begær har mange ansigter, og alligevel en genkendelig kerne, en bevægelse udad. Prøv at sige til dig selv, at det ikke er forkert. Det er menneskeligt. Det er ild. Og nogle gange bliver vi bange for ilden, så undertrykker vi den. Vi bliver stramme, overalvorlige. Vi holder os selv i skak, som om livet er noget, der skal kontrolleres. Måske kender du det, at smilet bliver mindre, at kroppen bliver hårdere, at du mister noget af din spontanitet, at du forsøger at være rigtig, så du ikke mærker længslen. Og andre gange bliver ilden for meget. Så bliver vi reaktive. Vi udlever begæret, som om vi ikke kan holde ud at være i os selv. Vi kaster os ind i noget, siger ja for hurtigt, går for langt,
bliver for intense og bliver tomme bagefter. Måske genkender du også det, at du bliver trukket af løftet om forløsning, og at du bagefter sidder med udmattelse eller skam eller en stille skuffelse. Mærk nu dit underlag igen, der hvor din krop hviler. Og lad skuldrene synke, og du slapper helt af. Læg mærke til, at du trækker vejret ind og ud. Tanker kommer. Læg mærke til dem og vend blidt tilbage. Begær bliver ofte tungt, når sindet tager over. Sindet kan gøre længslen til en historie, en plan, et bevis, et krav. Prøv nu meget enkelt at mærke forskellen på to ting. Længslen som ren fornemmelse i kroppen, og historien om længsel som tanker i hovedet. Hvor mærkes længsel mest i dig lige nu? Er det i mave, bryst, hals, kæbe eller i dine hænder? Og hvilken stemning har den? Er det en uro, en sorg, en forventning, en tomhed, en sødme eller en varme? Se om du kan lade det være her, uden at løse det, uden at følge det, uden at skubbe det væk. Hvis det føles intenst, kan du skrue ned. Gør dig selv lidt mindre og vend tilbage til det enkle. Læg en hånd på maven, en anden på hjertet, eller bare mærk der hvor du er, der hvor din krop møder underlaget lige nu og lige her, og slap helt af. Lad enhver spænding du måtte have i din krop være som is, der smelter til vand.
Nu bevæger vi os ind i gavens felt. Lethed. Lethed er ikke at være ligeglad. Det er at være fri nok til at kunne mærke uden at blive taget. Lethed kan begynde som et lille skift. En smule mere plads omkring længslen. En smule mere venlighed i måden, du ser dig selv på. Forestil dig nu, at dine begær er gæster. De kommer på besøg. Nogle er høflige, og nogle er påtrængende. Men du behøver ikke at give dem nøglerne til dit hus. Du kan lade dem sidde i stuen et øjeblik, og du kan mærke i kroppen, hvad der sker, når du ikke straks reagerer. Det kan komme sådan her i hverdagen. Du mærker impulsen til at købe, og du trækker vejret og venter 5 minutter. Du mærker behovet til at skrive igen, og du mærker maven og vælger at blive i stilhed. Du mærker længslen efter at blive set, og du giver dig selv et varmt blik indefra, før du søger det udefra. Lethed kan også føles som humor, ikke sarkasme, en mild humor, en evne til at se, at du er menneske, og at det er her er en del af vejen. Læg mærke til, hvordan kroppen reagerer, når du giver slip på at skulle være perfekt. Når du giver slip på at skulle have styr på alt. Her er en sætning, du kan prøve stille indeni. Jeg må gerne længes, og jeg må gerne blive her, mens jeg længes. Jeg må gerne længes, og jeg må gerne blive her, mens jeg længes. Og en mere. Jeg behøver ikke følge alt, jeg føler. Jeg kan mærke det og lade det passere. Jeg behøver ikke følge alt, jeg føler. Jeg kan mærke det og lade det passere.
Lethed er også en renselse. Ikke en moral, men en klarhed. Du ser, hvad der er behov, og hvad der er begær. Du ser, hvad der nærer kroppen, og hvad der tager på den. Mærk din solarplexus, området omkring maven, som en varm ild, der kan blive urolig. Som en flamme, der kan lyse uden at brænde dig. Nu går vi ind i Siddhins enkelhed, henrykkelse. Her bruger vi færre ord og mere stilhed. Henrykkelse er ikke noget, du skal skabe. Det er noget, der kan opstå, når længslen bliver ren. Når den ikke længere peger ud af efter et objekt, og når den bliver til en ren strøm tilbage mod kilden. Mærk, om der under alle dine ønsker findes en dybere længsel. Længslen efter fred, efter at høre til, længslen efter at være hjemme. Lad den længsel være som ild. Ikke en ild, der vil have, men en ild, der bare er. Hvis ord hjælper, kan du lade en enkelt sætning falde ind i stilheden. Jeg overgiver mig til livet, som det er. Og så igen uden at presse, mærk dit eget nærvær. Og bare mærk åndedrættet, som det er. Mærk, om noget inde i dig kan slippe klamringen bare en millimeter. Som om hænderne indefra åbner sig. Bliv i stilheden. Lad ilden være lys.
og lad længslen være klar. Nu vender vi stille tilbage. Mærk din krop, hele din krop, fra bunden af din krop til toppen af din krop, hele din krop mod underlaget. Og mærk rummet omkring dig. Mærk, hvor du er. Mærk om der er en lille smule mere plads inde i dig. En lille smule mere mildhed og lidt mere lys. Tag en dyb indånding og en rolig udånding. Når du er klar, kan du bevæge dine fingre, dine tæer, dine hænder, dine fødder, dit hoved og dine skuldre, og stille og roligt vender du tilbage, uden at skynde dig.